Altså, har du set dit eget tøj? Har du set dit fjes? Hvad skal det for dit hår? Altså, hvad skal det for dig? Når du ser sådan om morgenen i spejlet, tænker jeg så ikke bare lige sådan lidt, hvad fuck er hun? Har du ikke lyst til at dræbe dig selv? Det synes jeg, du skulle. Ja. Ej, jeg synes ikke, det her er lige overkendt. Ej, skal du ikke bare blande dig udenfor? Vil du være sammen med os eller hende? Gal en taber du er, man kan du ikke klare dine egne problemer? Bitch! Lad os lige gå et par uger tilbage. Der foreslår du i et interview med Berlingske Tidende, at man skal forbyde parabolantenner i de danske ghettoer. Hvorfor det? Kan vi ikke blive enige om en ting? At parabolerne i de danske ghettoer er simpelthen så grimme, så man næsten ikke kan holde ud at se på det. Og så synes jeg, at der er et meget, meget andet stort... Jamen, det forhindrer faktisk folk i at flytte derind. Det er så grimt. Jeg ved ikke, hvor mange, der har været ude til ghettoer. Og se, det er rejsesfuldt, det er æstetisk grimt. Hver evig eneste altan, der er en parabolantenne. Og det, der så er problemet, det er, at det er adgang til ca. 400 arabiske tv-kanaler. Ja. Og det synes jeg faktisk er et problem. Hvad fanden er det? Læg dig ned. Læg dig helt ned. Læg dig ned. Læg dig ned. Æv. Ellers skal du give det måle igen. Hold nu kæft, det er ikke sjovt. Det er det sgu. Nej, det er det ikke. Jo, men hold din kæft selv. Nej. Jeg ringer til Ole. Kom tilbage. Luder. Gør det ikke. Fortæller noget om forskellige